Velkommen til denne her video. Skal I sige velkommen til videoen? Hej. Vi spurgte om fra en pakke med labberne. Jeg har valgt den her, hvor grund af, vi ikke kan lide den. Eller de er for stærke, så den går det bare til en. Lige nu er vi i slikparadiset i Nykøbing Falsterby, tror jeg det her. Jeg tror også, Malle har valgt det. Og hvad er det valgt? Hot, hot. Wow, jeg glæder mig til at se, om I kan spise dem her på en video. Og jeg har valgt den her. Ja, det vil jeg også se. Skal jeg holde den? Jeg vil gerne være med. Ja, det bliver, når vi kommer hjem. Nå, skal I over blande os slik, eller er der noget helt vildt, der fælser jer i her? Ej, prøv at se birthday. Sofia, det her, det er til sådan noget fødselsdag. Ja, vi går dernede af. Skal I blande en slikpose der, ja? Wow, med slik, hva'? Det er det originale, og så er der nogle blå nummer. Der er meget slik. Det er slikparadiset for børn. Prøv lige at se den her, Thomas. Det er simpelthen slikparadiset. Skal du lige have et lille spejlæg? Eller en sliksut? Ej, med de der øjne. Prøv at se, hvor mange der er. Der er altså noget af nogle poser det her, Thomas. Hold da op. Nå, jeg tror, I skal tage en handske på hver, eller en pose, eller... Det er der slikparadiset for børn. Godt forstå, at Malla og Fia har valgt, at vi skal herned i slikparadiset. Det er altså ikke reklame eller noget, selvom jeg nævner navnet mange gange. Det er mere, hvis I selv får lyst til at tage til Nykøbing Falsterby en dag, og prøve at shoppe der, hvor vi har været. Det er i hvert fald et godt sted for børn. Skal jeg skille den af? Så tager jeg den ene. Ja? Ja. Så husk at åbne den lidt stort. Sådan. Så husk at åbne den i hånden. Ja. Og skal det have en stil, ikke? Den skal her. Jeg kan tage den røde. Eller ja. Den til den der. Nej, nej. Du tager bare ind og går rundt med. Og så tager du, hvad hvordan du har lyst til. Hvordan skal jeg så kunne åbne? Det gør du med den ene hånd. Er det der bøjser? Prøv at se, hvad det er. Ja, det er bøjser. Vandmelonbolsjer. Jeg tager bare lige en... Jeg tror lige bare... Wow. Ja, hvad skal du have? Det samme? Ja. Vandmelonbolsjer, det har vi heller ikke set før, har vi? Ja. Nå. Ingen gang. Ja, der er meget slik. Selvfølgelig skal man da altid have pizza. Åh, ja. Og det er lidt for meget. Og kan du lige løbe for de der sot? Det kan de godt lide. Ja, det er svært. Ej, det er svært. Og nej, hvis jeg tager hele den her bunke. Godt ramt, Sofia. Det gik ikke. Ej, det er faktisk unikst. Tak, Malle. Nej. Det kan godt være, du må få én, men altså. Hvad med den her? Altså, der er også, man kan også tage det over. Ja, du tager lige nøjagtigt, hvor du vil tage. Mm. Ej, det der. Og jeg tror ikke helt, jeg kan lide dem. Nej. Det kan jeg ikke. Hvad så, Sofia? Nej, jeg kigger bare lige over mine øjne. Men jeg kan ikke nå. Jeg kan tage nogle til dig. Ja. Det er nogle gange en god idé lige at tage nogen. Tag nogen, der er lidt langt inde. Morten, nej, det er du skal have gaffen igen. Ja. Oh.
Der er også her bagved. Hvad med de her? Kan du ikke lide sådan nogle her? Nej. Chokolade, Sofia. Det kan du da godt lide. Den der, den skal så meget. Ja. Ja, det skal bare lige. Jeg har kun lige to granater. Det er sikkert, at jeg kan lide dem. Okay. Selvfølgelig skal man da have bobbelgum, mor. Det skal man. Se, se om den ikke kan lide. Det måske være lidt nemt at tage. Ja, jeg skal bare spørge dem. Ej, de der ved siden af, elsker du. Den der? Nej, ved siden af igen. Den der? Ja. Jamen, den gider jeg ikke lide. Nå. Skål, fordi så bliver det altid godt, mor. Okay, husk at tage lidt længere ind med skeen, så. Den er bedre dernede. Ja, der er godt sandt, at man ikke kan tage nogen, ikke altså? Ja, jeg skal bare lige have nogle flere, når jeg kan. Ej, ved du hvad, jeg tager bare to, hvordan jeg skal også den her. Åh, tag en stor en. Dem her skal male også. Tag det længere inden til, så vi bliver lidt mere bløde derinde for. Nej, de er hårde. Åh. Ah. Jeg tager så bare sådan her. Ej, hvor er det? Så. Ja. Okay, vi kan lige se indtil videre. Wow. Der er ikke så meget dernede. Nej, nu. Nej, ikke så meget nu. Hvad vælger Malle? Åh, min yndlingste. Den der skal jeg have mange af. Så tager du. Det har jeg lige taget med de her. De er meget sammen. Jeg kan ikke sprede dem mere sammen. Hold da op, der har du taget mange. Ja, det var hendes yndlings. Ja, og Holly, hun snupper meget sammen. Godmandag. Godmandag, ja. Skal du ikke have mere, Malle? Har du set herovre, Malle? Der er sådan noget lidt større slik. Der må I godt vælge en ting hver. Nej. Der er sådan en lille smule større slik herovre, hvis der er et eller andet, I synes, der var lækkert. Kan du så lige holde den her? Ja. Jeg tror ikke, jeg vil have den. Hvad kan den? Det er, der har smagt. Nej, jeg tror ikke, at jeg gider have den. Hvor er ja, jeg tror, jeg ikke gider have den. Hvor er jeg vil gerne have den her. Åh. Okay. Ja. Okay, det er smagt. Ja. Jeg tror ikke, Sofia er blandet for så mange penge. Øj, de her, den har jeg så ønsket mig. Eller prøv at smage. Ja, så tager du dem. Hvor skal vi den? Der er også en til Malle. Nej, har den fedt på den? Okay. Malle dem her, prøv at se. Nej. Det vil hun ikke. Jeg vil ikke have mere. Nej. Alle de blå. Perfekt. Og så har vi de her stærke nu. Jeg tror også gerne, Malle vil have sådan en, der kan snurre rundt. Nej, så går vi op og betaler. Så har I købt rigeligt. Jeg gætter på, at det bliver omkring 30 kroner i hver slikpose, de har købt for. Så må vi se, om jeg får ret. Tror du? Nå, nu vil vi køre videre ud og få en burger. Men tak fordi I så med på den her slikvideo. Ha' en rigtig dejlig dag. Vi nyder vores ferie, så det er derfor, hvis vores børn bliver lidt ekstra forkælet, så er det fordi, vi er på ferie. Tak fordi I så med. Husk at abonnere og give videoen et like, hvis I kan lide de her type videoer. Tak fordi I så med.